Jeg vil i dag tale om det aldrende samfund. Jeg vil tale om, hvordan en tendens til aktiv aldring gør sig gældende i forhold til, at det er værdier som arbejde og sundhed, som vi alle skal værdsætte i det aktive, men aldrende samfund. Derfor vil jeg tale om det aldrende samfund som en samtidsdiagnostisk kategori. Til forskel fra Kåre Christensens forelæsning den 18. januar med titlen Hvor påvirkelig er aldring? Der tager afsæt i forståelsen af det aldrende samfund som biologisk determineret. Jeg vil ikke tale om aldring som en diagnose, men jeg vil tale om en diagnose, det vil sige en diagnose af aldring, forstået som aldringens samtidsdiagnose. Der er for indeværende mange, der taler om det aldrende samfund, hvilket gør det aldrende samfund til en interessant diagnostisk kategori i en samtidsdiagnose. Det vil sige i en refleksion over, hvordan vi taler om det at blive ældre. Hvor fortidens forståelser af aldring og alderdom udgør aldringsdiskursens træhed. Som det, der hele tiden gentager sig selvfølgeligt. Det, som vi ikke stiller spørgsmålstegn ved. Arven fra fortidens aldringsdiskurser lever i bedste velgående og udgør grundlaget for det aldrende samfunds konstitueringsbetingelser. Det er konstruktionen af disse betingelser, der optager en forsker, som bedriver samtidsdiagnose. En socialanalytisk samtidsdiagnose. Med inspiration fra professor, dr. Fiel og nu forskningsdirektør Lars Henrik Schmidt, og hele hans livsværk omkring det socialanalytiske perspektiv. Netop fordi, at vi trækker på selvfølgelige forståelser af aldring og alderdom, har det aldrende samfund en undertitel. Da de ældre blev truende, som står her. Min pointe er at vise, hvordan vi forsøger at sætte lighedstegn imellem det aldrende samfund og forestillingen om, at ældre truer samfundets sammenhængskraft, forstået som samfundets sociale orden. Det aldrende samfund bygges på et fundament, hvor de ældre kategoriseres som truende. Ligesom de åndssvage igennem tiden er blevet kategoriseret som farlige. Det er forholdet mellem fortidens diskurser og fremtidens tendenser, der muliggør en artikulation af det aldrende samfund. Som andet og mere end blot identisk gentagelse. Med en socialanalytisk kategori er der tale om en kiasme, der hedder gentagende distance og distancerende gentagelse. Det betyder, at diskursens træhed udfordres af forandringer i tiden. Forandringer, vi benævner tendens. En tendens til aktiv aldring er ved at gøre sig gældende og udfordre kategoriseringen af de ældre som truende. Vi forudsætter således, at det aldrende samfund destabiliserer samfundets sociale orden. Den demografiske udvikling gør et indbrud i organiseringen af samfundet og benævnes som en så stor udfordring, at vi faktisk anvender militaristiske udtryk, uden skelen til, hvilken virkning det har, at vi anvender de her udtryk. Så vi taler om bomber, om demografiske bomber. Ældrebomben. Vi taler om ældrebomben som et fremtidigt fænomen, hvor stigningen i antallet af ældre vil udgøre så voldsomme skader, at det nødvendiggør en sammenligning med bomben. Så er vi klar over, at noget er galt. Men hvad er det egentlig for nogle gerninger, som vi gør til kendsgerninger i det aldrende samfund? Der er tale om demografiske ændringer. Og demografi handler om befolkningssammensætningen, og den handler også om ændringer i befolkningens kvalitet. Sat på spidsen, og det her er virkelig sat på spidsen for at fremme forståelsen af min pointe omkring den demografiske udvikling. Så sat på spidsen,
så har vi været vant til at anskue befolkningssammensætningen som noget, der kunne ligne en pyramidesform. Hvor samspillet mellem generationerne handler om de ældres selvfølgelige afståelse fra magten. I håbet om, at den næste generation kan gøre det endnu bedre. Det betyder, at næsten 2.000 års ritualer udfordres af det aldrende samfund. I forhold til det aldrende samfunds generationelle forordninger, det vil sige, hvor kunsten at afstå gøres til kunsten at vedstå. Vi er blevet så meget bedre til at redde liv. Vi er blevet så meget bedre til at forlænge livet. Og det betyder, at livslængden er øget. Livslængden er øget så meget, at vi i dag lever væsentligt længere end for bare 100 år siden. Det har en betydning for populationen. Når efterkrigstidens børn er ved at blive ældre, er der simpelthen ikke hænder nok til, at resten af befolkningen kan tage vare på alderdommens samfundsmæssige bebyrdelser. Igen sat på spidsen for at fremme forståelsen. Det betyder så, at den pyramide, som jeg havde heroppe på sliden før, den kan vi simpelthen vende 180 grader. Og det betyder, at denne her eksisterende orden imellem generationerne, den udfordres. Fordi trekanten bringer samfundet i total ubalance. Man kan godt se, en trekant, den kan simpelthen ikke stå på den her spids. Den må enten vælge simpelthen tippe til den ene side, eller tippe til den anden side. Så trekanten her vælter dens, altså samfundets sociale orden. Og vi må have nogle støtteben, som kan understøtte denne her trekant. Men hvordan kan man understøtte et sådant aldrende samfund, hvor fundamentets børn og unge og voksne overhales af et voksende antal ældre? Hvilke forventninger har vi til de ældre, og hvad begrundes disse forventninger egentlig i? Samfundets ubalance begrundes i vores selvfølgelige forestillinger om aldring og alderdom. Forestillinger, som domineres af antikkens, statistikkens og klinikkens italesættelser af aldring som afvikling. Men det, vi ser en tendens til, er, at politikkens og pædagogikkens italesættelser af aldring og alderdom handler om udvikling. Det aldrende samfund skal således balancere imellem forestillingen om såvel afvikling som udvikling. Aldring og alderdom er siden antikken blevet til som en generel forfaldskategori, hvor det simpelthen går op ad bakke til midt i livet, og så rusher det ned ad bakken med en afslutning i døden, eller, hvis man er heldig og tror på det, en opstandelse hinsides. Det statistiske perspektiv kategoriserer de ældre med henvisning til populationens gennemsnitsmenneske. Og klinikkens perspektiv gør aldring og alderdom til en diagnose med fokus på prognose, det vil sige på kuren, og på profylakse, det vil sige forebyggelse. Det betyder, at når vi præsenteres for et udsagn som det her, de fleste syge er ældre, så laver vi automatisk en vending, der hedder, når man så må de fleste ældre jo være syge. Men nej. De fleste ældre er raske. Og i det aldrende samfund bliver vi til som syge ældre, der føler sig raske. Her i består paradokset. Vi gør os til ældre, der er syge i de dominerende afviklingsdiskurser. Men føler os som personer, der er raske. En raskhed, det aldrende samfunds politiske og pædagogiske udviklingsdiskurser er optaget af.
støttebenene. Det aldrende samfund har brug for støtteben for at holde balancen. Støtteben, som tager afsæt i forholdet imellem de to kategoriseringer, jeg snakkede om før. De syge ældre på den ene side, og den aldrende person, der føler sig rask. De syge ældre udgør problemet for den aldrende person, der føler sig rask. Fordi der ligger en indbygget fordring om, at man hele tiden skal arbejde på ikke at komme til at tilhøre kategorien de syge ældre. Indsatsen for at genoprette samfundets balance henviser til arbejdet med at vende de syge ældres laster til den raske persons dyder. Den første dyd udgør et af støttebenene. Det her støtteben henviser til, at når vi lever længere, må vi skulle kunne ville arbejde længere. Den anden dyd udgør det andet støtteben og henviser til, at forudsætningen for at kunne arbejde længere er, at vi skal kunne ville leve sundere. Det aldrende samfund forudsætter, at alle skal kunne ville vedligeholde og udvikle deres arbejds- og sundhedskompetencer livslangt. Det aldrende samfund må derfor have sin aldringspolitik. En aldringspolitik, hvor den aldrende person ikke bruger sine ressourcer på sig selv, men på de andre. Den personlige udvikling skal foregå på kollektivets præmisser og dermed for populationens bedste. Og det bedste for populationen ifølge OECD, WHO og EU er, at vi alle forbliver aktive hele livet igennem. Men aktive i forhold til værdierne sundhed og arbejde. Aktiv aldring er det, det handler om. Aktiv aldring skal således sikre balancen i det aldrende samfund i forsøget på at ophæve aldringens passive selvfølgelighed med, og hold fast, en imaginær bindestreg. Altså, hvis man ligesom lavede en bindestreg imellem aktiv aldring. Det er selvfølgelig forsøget på at ophæve aldringens selvfølgelige afviklingsdiskurs. Og vi ser mange bindestregsord for tiden. For eksempel bindestregsord som sund aldring, produktiv aldring og positiv aldring. Aldring, det vil sige aktiv aldring, er funderet på forestillingen om endnu ikke passiv aldring. Som forventningen til, at sygdom og død kan udsættes i alderdommens livsalder. En sådan forventning kræver sine disciplineringsformer. Aktivering og mobilisering udgør det aldrende samfunds disciplineringsformer og hele grundlaget for at tænke aldring som aktiv. Det handler om at skulle kunne hvile, vedligeholde og udvikle sine arbejdskompetencer livslangt. Det handler om at skulle kunne ville, vedligeholde og udvikle sine sundhedskompetencer livslangt. På den måde bliver politik og pædagogik to sider af samme sag. I det politikken pædagogiseres, og pædagogikken politiseres i det aldrende samfunds tjeneste. Det betyder nemlig, at en aldringspolitik må have sin aldringspædagogik. En aldringspædagogik, der sigter mod at intervenere i den enkeltes selvforhold, og dermed taler til den enkeltes selvforhold og ikke til fornuften.
Og så kunne man spørge, hvorfor ikke tale til fornuften igennem mere oplysning om alderens bebyrdelser? Nej, det kan vi ikke, fordi folk allerede ved bedre. Så forebyggelsesdiskursen har spillet for lidt. Det er ikke et spørgsmål om mangel på oplysning. Det er forskellen på, at sundhedsvæsenet taler til populationen om risikokalkyler i almenhedens tjeneste. Og så den enkelte person, som er optaget af chancerytteriet i sin egen tjeneste. Talen til selvforholdet henviser til personens følelse af raskhed. Man kunne sige, når du føler dig rask godt, så skal du blot aktiveres for at kunne vedligeholde og udvikle dine arbejdskompetencer. Eller man kunne sige, perfekt, du føler dig rask godt, så skal du bare mobiliseres for at kunne ville vedligeholde og udvikle dine sundhedskompetencer. I det aldrende samfund vil det at have sans for den aldrende persons selvforhold være omdrejningspunktet for bekymringsindustriens agenter. Det vil sige aktiverings- og mobiliseringsansatte i såvel den private som den offentlige sektor. Der, hvor de humane ressourcer skal optimeres i jagten på det sunde og det lange arbejdsliv. Derfor bliver aldringspædagogikken til sundhedspædagogik. En sundhedspædagogik, der er optaget af den aldrendes forhold til sin aldring. Som et livslangt identitetsarbejde, hvor tanken om at være en byrde for samfundet, at lægge samfundet og de andre til last, udgør viljen til aktiv aldring. Vi skal alle være aktive i det aldrende samfund. Vi skal alle blive ved og ved og ved. Vi skal alle arbejde os ihjel. Men kan og vil vi arbejde os ihjel? Og dø i skammen over, at vi har misligeholdt vores sundhedskompetencer. Lad historien begynde. Der var engang et aldrende samfund, hvor alle hoppede rundt som små Duracell-kaniner. Når batterierne var flade efter en lang dags arbejde, var det tid til at oplade dem, eller måske udskifte dem, så de igen var klar til næste dags lange arbejdsdag. Sådan levede Duracell-kaninerne dag ud og dag ind. Men om de levede lykkeligt til deres dages ende, det melder historien endnu ikke noget om. Tak for opmærksomheden.